Hej alle sammen, og det er Cobble Dragon. Og i dag har jeg fået fikset lyden. Fordi sidste gang, der brugte jeg min computers mikrofon. Og det viste sig, at man ikke kunne høre mig ordentligt. Den her gang bruger jeg som en professionel mikrofon. Det er ikke en sangmikrofon. Og derfor kan man høre en lille bitte summe, hvis jeg nu tiger stille. Jeg gætter på, at de kunne høre det. Så med det den summe, der kommer, hvis jeg ikke taler. Så jeg prøver at tale så meget jeg kan. Men jeg er i hvert fald rigtig glad for, at jeg nu kan høre mig ordentligt. Og ikke ligesom sidste gang, hvor jeg knap nok kunne sige noget som helst. Det må jeg virkelig undskylde mig for. Men det er lige sådan, at jeg først optager videoen, og så først bagefter gennemser den. Og jeg var ikke rigtig i humør til at fuldstændig genoptage den video, fordi jeg havde faktisk nået rigtig meget i den video. Og ja, jeg var nået faktisk ret langt. Så. Og jeg har allerede brugt 20 minutter på at optage den. Og jeg har ikke ret meget tid, nemlig. Så. Ja. Så jeg har fået en hel form for dagsplan om, hvordan jeg optager videoer og sådan nogle ting. I dag er så selvfølgelig næste dag, jeg optager en video. Eller, ja, på den måde. Så, i dag har jeg egentlig tænkt mig, at vi skal skaffe lidt mere træ, mine og udforske området en lille smule. Jeg vil nemlig se, hvad det foregår derude. Men så vidt jeg kan se, så er der ikke nogen, hvad hedder det nu? Tempel. Gris. Dø. Jeg skal bruge med mad. Hvis jeg skal overleve, skal jeg bruge med mad. Sådan der. Jeg vil nemlig rigtig gerne snart finde jern. Det var virkelig svært at finde jern som sådan. Jeg ved hvorfor jeg ikke har fundet det endnu. Det føles bare som om, at at det kommer, men det er ikke kommet endnu. Ja. Altså, for jeg ved godt, at jeg ikke skal forlange for meget af Minecraft, men det hele bliver jo genereret randomly. Fuldstændig random, så. Men alligevel, jeg kan godt tænke mig, at jeg snart fandt noget jern, fordi at skulle lede efter sådan nogle. Hvor er mit hus egentlig? Nå, det er helt derovre. Det var flot. Nu har jeg så også mistet mit hus. Meget flot, Cobble Dragon, meget flot. Men okay, så har jeg fundet mit hus igen. Og jeg har lagt lidt, hvad jeg skulle. Men jeg tror nok, jeg skulle have noget mad. Jo, jeg skulle have noget mad. Sådan der. Og så skulle jeg også ned og mine minen. Så det er det, vi kommer til at gøre nu. Sådan der. Au. Men ja, nu er vi kommet ned her. Jeg tjekker lidt den blok, vi er på. 55. Vi burde da snart være der hvor jernen kommer. Så jeg prøver at mine lidt ud af, når jeg kommer til det sted, hvor jern plejer at være. Så. Men lige nu er det bare mine. Bare en lille smule tid her. Og bare for ikke den der lyd, der skal irritere sig og finde et eller andet samtaleemne. Egentlig jeg skal bruge hjernen til at have noget armor og noget bedre svær og hakke samtidig. Lad mig se. Den er 53. Jeg tror lige jeg kommer ind på 51-52, før jeg begynder som sådan at gøre noget. Godt, så er jeg på 52. Jeg skal bare ned på 51, og så er jeg der. Sådan der, jeg hoppede ned på 51. Nu kan vi faktisk godt sådan mine nedad. Eller, ikke mine nedad, jeg mente mine udad, ude siderne, nemlig. Godt her. Hvad er det? Så der. Fordi det her hjernet plejer at være, så jeg prøver også at se, om jeg kan finde noget. For gør det den her side af. Det er lidt dumt, når der er stigen herovre. Jeg ved ikke, jeg så direkte ud af stigen. Jern, hvor er du? Jern, hvor er du? Ja, jeg ved godt, den ikke svarer, men alligevel. Som sagt, jeg kan godt bruge det her. Godt, jeg har flere hakker. Det er rigtig godt. Men, ja. Der må der snart være noget jern herover. Fordi. Eller, det kan ikke passe. Det er jo selvfølgelig kan det godt passe. Der er tidspunkt i Minecraft, hvor man bare ikke kan finde noget jern. Men. Det eneste jeg fik ud af det her, var masser af cobblestone. Tak Gud. Eller, tak Minecraft. Jeg får en fornemmelse, at jeg aldrig finder det jern. Men man skal aldrig miste håbet, man skal bare fortsætte med at søge. Jeg har allerede lavet en kæmpe stor mine. Jeg er sikker på, at de ikke synes, det er særlig sjovt bare at se på mig, der står og graver rundt i din mine. Så lige om lidt, jeg graver lige 3 blokke længere ned. Så går jeg op, og så begynder jeg faktisk at bygge et hus oven på den bakke. Jeg har tænkt mig sådan et tårnhus-agtigt noget. Sådan et flot tårn.
som tårner sig over området, så jeg kan se hele området herfra. Det tænker jeg vil se plot ud, og så vil jeg også lave sådan en lang stenvej, som fører til en havn, som jeg også laver. Ja, nu er jeg så småt ved at være der. Jeg har faktisk nok sten til at kunne lave det, eller til at lave huset i hvert fald. Det er jeg sikker på, eller til tårnet. Så nu går jeg lige stille op, og så begynder jeg simpelthen bare at bygge det. Jeg tror kun jeg skal bruge det her, og så skal jeg bruge lidt mere træ. Så jeg henter lige træet. Men jeg tror godt at jeg pauser videoen, eller sådan, jeg stopper videoen det sted. Jeg mangler først at lave en kiste. Faktisk 2 kister. Jeg har ikke noget sted. Okay, jeg gør lige sådan her. Sådan der. Og så sådan her. Og så laver jeg 3 kister. Det er fint for mig. 3 kister, det er også godt. Jeg ved godt, at jeg har beskrevet på Skype, som jeg ikke kan læse endnu. Men jeg venter lige med at læse den i et stykke tid. Godt, så fjerner jeg lige den her. Godt. Nej, jeg fjerner den også. Den her også. Lad mig se. Jeg skal bruge det her til huset lige nu. Jeg skal ikke bruge det, jeg skal ikke bruge det her. Den her. Den kan lige så godt. Sådan der. Godt. Så kan jeg spise det her imens. Så skal jeg heller ikke bruge jorden. Eller jeg skal bruge jorden til at flade området ud. Så det kan jeg godt bruge. Og ellers så ikke ret meget. Jeg skal bare lige mine noget mere træ. For det her træ der er ikke nok. Det er jeg sikker på. Det er jeg virkelig sikker på. Solen går ned. Det bliver træt til bygge om natten. Men til gengæld kan jeg bruge tiden med mine træ. Jeg tænker jeg vil have mit hus lige herover. Virkelig. Stop nu. Lige herover vil jeg have mit hus. Så jeg tror jeg begynder i stedet for mine grantræerne. Fordi det bliver fedt at have sådan en form for søjler ud af gran. Jeg ved godt derfor vil jeg have det ud af oak. Som er jeg har glemt hvad det er. Men jeg har stadig glemt det, ja. Men ved du lige nu tænker mig noget oak. Jeg ved ikke om der kommer nogle zombier om noget tid. Men jeg håber selvfølgelig ikke, der gør, fordi det er træls, hvis der kommer edderkopper og zombier og dræber mig lige herude. Så jeg begynder egentlig bare at mine noget træ, mens det er nat, så vi om dagen kan begynde at bygge selve tårnet. Godt venner, så er jeg tilbage. Her har jeg så minet en stik og 18 styks i det her, altså 3. Jeg tager lige en træøks med, eller en træhammer med. Jeg tager et af dem der med. Sådan der. Så har jeg det mindste noget at spise, når det nu bliver til. Fordi jeg har lige fundet en hel masse, skeletter og zombier og monstre. Og jeg tænker, vi kan godt lige nakke nogen. Så der. Bare sådan lige for at sikre mig, at jeg kommer til at sulte. De er lige derovre, har jeg fundet en del. Og der kom heldigvis ikke nogen, mens jeg var i gang med at mine træ. Det er jeg selvfølgelig rigtig glad for. Men nu skal jeg så ud og nakke nogen. Og det er bare træls, hvis jeg kommer til at svømme ind under isen. Så kan man nemlig ikke komme op igen. Kaniner med røde øjne. Dø. Oh my god. Jeg vidste ikke, om jeg så til på springe. Men jeg kan godt bruge tingene. Jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge dem til sikkert til at flade området ud med. Men jeg kan stadig godt bruge lidt. Okay, hvor var de andre skeletter? Der. Der var der en skelet. Du rammer mig ikke. Goddammit, han ramte mig. Hvorfor kan jeg ikke løbe? Prøv vent. Det er virkelig noget træls lort her. Skeletten er blevet meget, meget stærkere i den nye opdatering af Minecraft. Det er meget svært at nakke den nu. Yes. Ja, jeg har fået achievementet Monster Hunter. Jeg vil ikke samle en pil op, men jeg har fået en pil ud af ham. Jeg kan se en zombie lige der. Goddammit! Det var fordi min computer, han har sådan en form for lidt knap, hvis man holder en knap ikke ned nok. Så fortsætter den med at trykke den her knap ned. Indtil man trykker på den. Jeg kan ikke på Enderman, jeg kan ikke på her Enderman. Okay, se. Jeg skal lige ind og ændre noget i options. Controls.
Når jeg løber, så ændrer jeg det til, at jeg kan trykke. Hvad for en knap skal jeg egentlig kunne trykke, sådan, hvis jeg løber, for at jeg kan løbe? Nej, vent, jeg tror på... Jo, jeg vælger at trykke på R, for at kunne løbe. Lad os se... Sprint. Sprint lift control. Hvorfor det? Jeg lige sprint på R, sådan der. Done. Så jeg ønsker godt sprint. Jo, godt. Nu sprinter jeg. Så noget... Sådan der. Så begynder rehealingen. Det er blevet snart dag, og så kan vi begynde at fortsætte med at craft vores hus igen. Jeg har brugt en del tid på at løbe rundt her midt om natten. Så... Okay, jeg prøver at tage den der Enderman ud. Goddammit. Okay, ja. Det bliver ikke så godt, at her. God damn. Jeg tror lige, at jeg henter mine ting. Jeg tror virkelig lige, at hente mine ting. Fordi... Det var ikke, virkelig ikke så godt, det der skete lige der. Okay. Jeg går udenom i en stor bue. Så der. Hvornår har de noget at komme der? Hey. Stop. Sådan der. Det er fordi, som sagt, min computer begyndte igen at gå. Sådan der, så snikker vi lige stille forbi dem. Damn, skeleton, stop det. Skal du bare lige hen og hente din ting? Sådan der, jeg er væk igen. Jeg er den, der løbet igen. Har jeg lige fået alle mine ting? Tror jeg. Der var egentlig heller ikke meget som sådan at miste, men jeg har godt brugt mit XP igen. Og det fik jeg. Så det er jeg glad for. Så godt, jeg kan holde op med at løbe. Sådan der. Det var så det. Månen går snart ned, og det betyder, at dagen snart begynder. Ja, hvor er mit hus? Der er mit hus. Jeg er glad for, at jeg har det der lys til at komme ud. Ellers ville jeg sikkert aldrig finde den. Eller jo, selvfølgelig ville jeg finde det, for jeg ville sikkert på et tidspunkt falde ned i et hul, men... Ja. Godt, så går jeg ud og begynder at bygge huset nu. Vi skal bruge det, vi skal bruge det, vi skal bruge det. Vi skal bruge det og det og det. Og vi skal selvfølgelig bruge mere, så derfor tror jeg bare, at jeg bruger det her i stedet for. Og jeg gør... Nej, det kan jeg gøre ud på derude, mens jeg er der. Fakler. Der er fakler. Jeg tager lige sådan 10 fakler med ud, så jeg får det lettere at bygge. Okay. Og en kiste bare til at lægge tingene længere senere. Så er vi klar til at bygge. Jeg kan godt begynde at lægge tingene, altså placere jorden nu. Okay. Jeg tror bare, jeg går udenom. Hey, hvad sker der? Sådan der. Jeg synes, det lægger en lille smule lige nu. Måske er det også bare fordi, jeg skal ændre i noget. Lad os se. Sådan er unlimited. Nu er det bare for at lege lidt med. Det her er bare sat ned på 10 fps. Jo, det lægger helt vildt nu. Jeg tager op video og tager på den der 130 fps igen. Så har jeg godt det hele. Så begynder jeg lige at lade området lige skulle. Ja, jeg tror nemlig godt, jeg kan bruge lidt mere plads til mit tårn nemlig. Gør det sådan, for det ser mere realistisk ud. Sådan der. Så har jeg lavet sådan en flot overgang her. Den kan godt lige så godt fjerne herovre. Og sådan lige hertil. Sådan der. Sådan der. Det er min sidste blok. Sådan der. Så fjerner jeg ikke mere end det. Jo, jeg skal lige fjerne den her række. Og så tror jeg har næsten nok plads til at bygge. Det her lort. Eller lort. Jeg kalder det lort. Jeg er nogle gange bare virkelig lidt pessimistisk. Men så flader jeg lige området lidt ud her. Og så flader jeg lige lidt ud herovre.
Nu spørger jeg om det, hvorfor jeg bare gør sådan her i stedet for. Er det en grotte her? Men det ser ikke ud til at være meget jern. Den fører egentlig bare udsandet. Det er ikke sådan en meget stor grotte. Eller grotte. Grotte. Wow. Men ja, jeg lavede lige sådan en form for bro henover her. Jeg dækker lige til med jord. Jeg sætter lige noget jord ovenpå. Så jeg ikke falder det ned ved en fejl, når jeg nu engang går der rundt. Og der er egentlig ikke så meget grotte over det, fordi... Eller jo, selvfølgelig er det en grotte. Det er en form for tunnel. Sådan der, og så dækker den bare lidt. Jeg lukker den ind herover. Så kan jeg rigtig god chance for at bygge det her tårn ordentligt. Godt, og hvordan vil jeg så bygge det? Eller er jeg egentlig kommet så langt nu? Så gør jeg lige sådan her. Jeg skal også lige have ordnet den der side derovre. Nå, jeg er ikke med i jord. Det er lige meget. Jeg bygger tårnet nu. Nej, vent. Selvfølgelig er jeg ikke med i jord, når jeg skal bruge det. Jeg kommer ikke tilbage med noget tid. Jeg skal nemlig lige hjem og have hentet. Mit hus. Jeg skal lige hjem og bygge en spade. Nu tænker jeg sikkert, hvad vil du bygge en spade? Jamen, hvad skal du bruge en spade til? Du har overlevet længe uden spade, men nu skal jeg altså bruge en spade, desværre. Sådan der. Sådan der. Ja. Så kan jeg lige hurtigt få samlet mere jord. Og nu vil jeg se, ja, det var sådan noget, der hurtigt. Jeg får altså mærke til, at det går hurtigere med mig. Det her jorden, det går med mig en græsblok og sådan her. Så jeg selvfølgelig kommer godt ved fart. Jeg skal have noget mad, kan jeg mærke. Og selvfølgelig tage hjem igen. Bare for hende. Ja, det er selvfølgelig træls for jer. Men jeg er sikker på, at jeg skal have noget mad. Virkelig. Så. Okay, dermed. Det var lige perfekt nok til at fylde det hele. Og til at fylde mit liv op. Så nu skal jeg lige have sat de sidste på blokke. Og jeg mener virkelig de sidste. Nu sætter jeg flere. End det vi har her. Eller selvfølgelig, hvis det ikke er nok, så skal jeg sætte nogle flere, men bare lige for at have plads til selve tårnet. Jo, jeg tror jeg nok, jeg har plads til det nu. Sådan der. Godt. Hvordan vil jeg så bygge mit tårn? Jeg tænker, jeg vil lave sådan nogle stolper. Jeg tror, jeg laver det sådan 5x5-agtigt noget. Jeg tror, jeg lige skal rykke lidt længere ud her. Sådan der. 1, 2, 3, 4, 5. Ej, vent. Jeg tror, jeg vil have dobbelt op min. Så 1, 2, 3, 4, 5. 2, 3, 4, 5. Sådan. Der er ikke 5 blokke imellem, der er 4. Men jeg tænker egentlig også ret fint. Så. Nu vil jeg så gerne have sådan en form for stenmure. Og til det næste etage, jeg bliver ud af stenmure. Sådan, ja, på den her måde her. Og så her vil jeg have sådan en form for flot trædør. Og ja, det bliver med sprucewood, altså grantræ. Røde gran, fordi de laver nogle rigtig flotte døre med dem. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ja, det skal nok blive et flot hus. 1, 2, 3, 4. Det her er bare sådan, tænker, jeg skulle have taget mit hus nu. 1, 2, 3, 4. Jeg kan mærke, at jeg snart får mere træ. Og det her kommer til at gøre, at vi skal også bruge sand til vinduerne. Det er også en måde, at man kan tage med. Og så er det til at brænde indenfor. Det er nok, så jeg går over og lægger sandet til at brænde, så jeg kan få noget glas, samtidig mens jeg henter alle mine tools, fordi ja, det er nok sådan der.
alle mine tools nu. Så tror jeg lige, at jeg skal have en ny økse. Eller hvor meget kan den? Den kan stadig nok 34 blok, så jeg tror ikke, jeg får brug for mere end det. Så nu kan jeg så for alvor fortsætte med at bygge det her hus. Jeg går lige over til stedet igen. Der. Så. Og jeg glemte selvfølgelig at bygge dørene. Wow. Wow mig. Men, okay, jeg vil have sådan en form for dobbelt vindue herover. Så det kommer til at se sådan der ud. Dobbelt vindue herover. Dobbelt vindue herover. Så bare sådan et vindue her. Se, allerede der har jeg brug for mine tools. Sådan der. Sådan, form for sådan en vindue her vil jeg gerne have. Både her, der og der. Og så vil jeg lave sådan en form for dør. Sådan her. Og så kan jeg hoppe. Så skal taget være herover. Ja, godt. Så har jeg fundet ud af, hvor taget skal være. Nu skal jeg bare lige få gang op her. Lad os give. Jeg kan lige fjerne den der, fordi jeg skal lige bruge den gennem lidt. Godt, sådan der. Så vil jeg så have sådan en form for sådan 3 panelagtige noget herover. Som den næste etage skal stå på, for den næste etage skal nemlig være ud af 3. Ja. Det bliver bedre og bedre. Jeg kommer i hvert fald et stykke med mit nye hus. Og jeg ved godt, at jeg også skal have lavet gulvet. Det ved jeg godt. Men det nye hus, altså anden etage, den bliver bredere. Det kan jeg sige. Den bliver bredere i det. Som sådan. Ja. Selvfølgelig ikke noget bloksen, så jeg gør sådan her i stedet for. Rolig. Sådan her. Nu tænker jeg sådan, var det ikke lidt dumt, jeg gjorde det? Nej, jeg tror jeg lige fjerner det igen, fordi det ser ikke så godt ud. Jeg troede godt, jeg kunne lave den symmetrisk som sådan, men det kunne jeg ikke alligevel. Så derfor fjerner jeg den. Okay, nu skal jeg så, nu tager det bare lige sådan. Nej, det skal være planketag, nemlig. Fordi hvis anden etage er ud af, hvis anden etage er ud af planker og træ, så skal jeg også holde planketag herover. Godt. Jeg kan lige fjerne den her midlertidigt. Og så går jeg lige over og henter min dør og planker. Og der er også nogle planker samtidig. Godt, okay. Jeg har nok til gulvet. Gulvet skal være ud af det her. Skal jeg have lavet noget. Sådan der. Sådan der. Så har jeg de der, jeg skal bruge. Så har jeg også noget plads til plankegulvet. Jo, sådan der. Jeg har det, jeg skal bruge nu. Nu kan jeg gå videre og bygge det. Og jeg kan mærke, at jeg snart ikke har mere tid tilbage til at filme i. Så snart må jeg afslutte det her afsnit nemlig. Men jeg kan lige nå... Hvorfor i verden gør jeg det? Jeg skal først lige se på det. Sådan der. Jeg sætter bare lige herover, så jeg ikke behøver at fjerne det igen bagefter. Godt. Så har jeg lige fået gulvet her. Så vil jeg lige bygge sådan en form for lille mini-trappe ud af jord, så jeg selvfølgelig kan komme op. Så jeg fjerner det igen bagefter. Jeg skal bare lige have sådan, at komme op herover. Herop. Og det her, det burde være nok, hvis det er 4x4, det er 16. Okay, det er lige akkurat ikke nok til at lave det her. Der mangler sådan omkring 4. Ja, der mangler 4. Lad os se, er der flere steder, kan findes noget træ henne? Der, jeg fandt det. Jeg går lige hurtigt over og miner lidt af det her træ. Og så er der. Der er lige noget lige her. Jeg har brugt på en blok. Så. Ja. Jeg er næsten færdig nu. Med at lave tagplankerne. Så. Jeg skal lige flytte over selvfølgelig herover. Sådan her. Så det var det. Nu er solen snart ved at gå ned. Så. Men tak fordi I så med. Det var Cobble Dragon I så. Og husk at sætte et like, abonner på min kanal, hvis I vil have mere af Minecraft Adventure. Som sagt, der kommer flere videoer, altså med andre spil. Flere spil kommer der til min kanal. Og husk at fortælle jeres venner om det, fordi jeg vil selvfølgelig gerne have, der flere, der ser mig. Så jeg for det første mere motivation, og for det andet, så har jeg det bare dejligere ved det, som sådan, fordi så er det mere behageligt. Og
Ja, nu er som sagt solen ved at gå ned. Husk at sætte et like. Der var ikke så meget mere at sige. Ja. Tak fordi I så med. Ses en gang. Ja. Nu ses vi en gang.